Vi skal i dag, vi er her i Fredensborg, vi skal i dag vise, hvordan man, nogle af de ting, der er svære at grille med meget fedt på, det kan nemt ende i en ildebrand, så vi vil godt prøve at vise, hvordan man skal gøre, og specielt, hvordan man ikke skal gøre, og hvor vildt det bliver, hvis man gør det forkert. Så det første, vi tjekker, inden vi skal grille, det er hernede, der har vi den her drypbak. Det er meget vigtigt, at der ikke er fedt i den. Er der fedt i den, og man er uheldig at gå ild i den, så begynder det at brænde på ydersiden af brandkammeret. Så ødelægger man ventiler og tænder og alt muligt. Så den skal man simpelthen huske en gang imellem og tjekke, at der ikke er fedt i den. Vi starter med det her stegt flæsk. Og hvis man griller det direkte på grillen, så vil vi vise om lidt, så går det hurtigt meget galt. Det bliver en helt ukontrolleret brand. Alternativet er, at man kan tilberede det i forskellige bakker, man stiller op på resten, så man ligesom har en stegepande. Det her er sådan en stegeplade, der fører med grillen, men man kan også bare tage en eller anden form for brædepande eller sådan en foliebakke. Det der er med en foliebakke, det er, at der kommer hurtigt fedt i foliebakken, så hvis man kommer til at prikke hul med sit værktøj, så løber alt fedtet ned i grillen alligevel. Så jeg foretrækker faktisk ikke at bruge en foliebakke, når jeg skal stege ting. Vi har jo de kulbakker ude siden her. Jeg har dem nede i bundpositionen, men selvom jeg har dem nede i bundpositionen, så vil I se meget hurtigt, at det bliver vildt. Og når det først begynder at flamme op, så kan jeg ikke styre det. Så vi lægger det her. Og på den anden her, der lægger vi det på stegepladen. Det bliver jo endnu værre, hvis man kører den her op, så kommer man helt op, og så brænder det jo fuldstændig løbsk. Og det er jo tydeligt, det her, det kan man jo ikke grille med, ligegyldigt hvad jeg gør, når jeg vender det op, så det hele, det bliver bare et stort flammehavl, og det er til trods for, at jeg har kulbakkerne nede i bundpositionen, så det går galt med sådan nogle fede ting, hvis man bare lægger det henover. Nu kan I se det her bacon, der er jo helt ude af kontrol. Og man kan faktisk ikke rigtig, det er tæt på, det bliver så varmt, så man ikke kan gøre noget. Og maden, den er jo sådan set ved at være godt ødelagt. Så nu begrænser jeg skaden ved at slukke på gassen. Det her, der brænder, bare af grillen med det. Lad låget stå åben og bare lad den brænde ud. Alternativt, så hvis man har sådan en her, den er meget effektiv til at... Og det skal være en forstøver, og hvis man putter vand på fedt, så får man jo en eksplosionsbrand. Men sådan en forstøver her, den er god til at dæmpe ilden. Men jeg bare lader låget stå åben, lad det brænde af. Hvis man har en markise eller noget, så flyt lige grillen væk, så der ikke går ild i markisen. Så sluk for gassen, fjern maden, og lad låget stå åben og lad den brænde ud. Nu på den her grill, hvor vi har sådan en stegeplade, der har vi helt anderledes styr på tingene. Fedtet, det løber bare ned og samler sig her. Nu står grillen ikke helt jævn, så fedtet løber derned. Så det er simpelthen at anbefale. Hvis man griller noget som helst, rigtig fedt, man skal stege af på den måde. Bacon, steak, flæsk. Nogle koteletter kan også være rigtig slemme. Så brug en plade, I sætter herop. En eller anden form for plade. Og brug den til at stege på, så sker der ingenting. Når vi laver steg, så gør det altid i en drypbakke. Enten så kan man tilberede stegen op her. Det vil vi gøre på den ene grill i dag. Og på den anden grill, der sætter vi den her ned imellem kulbakken. Vi har sat kulbakken ud i siden, så vi har indirekte varme. Så drypbakken står dernede. Man kan så hælde lidt vand i. Det kan vi gøre med det samme. Løfter den op. Og så hælder jeg lige så stille lidt vand i, fordi så er jeg i hvert fald helt sikker på, at der ikke går ild i tingene. Og så tilbereder vi stegen her, så fedtet drypper ned i bakken. Så er der styr på det. På den anden herovre, der vil vi simpelthen stille bakken herop, og så tilberede stegen i den. Der er mange, der tror, at så får den ikke noget varme. Men der kommer masser af varme rundt omkring, og det er heller ikke noget problem at få sprøde svær. Så den tilbereder vi der, den tilbereder vi på resten. Nu lægger vi stegene på. Vi har tændt kulene, vi har slukket for gassen,
fordi vi behøver ikke 160-70 grader til flæskesteg. Helt fint. 50. Kommer an på, hvor længe man er med tilberedt. Man skal ikke give en flæskesteg for meget, så bliver den tør. Så den ligger lige så fint hen over drypbakken her. Og lukker. Og herhen, der har jeg lagt den i den her bakke. Og så sker der absolut ingen ulykker. Vi har igen kulbakker nu i siden. Og lukker. Vores flæskesteg er ved at være færdig. Både den ene og den anden. Nu vil vi gerne lave nogle sprøde svær. Og de her kul, de er ved at være brændt ud. Så for at få lavet de sprøde svær, så skal vi have fuld knald på varme. Og så vi tænder alle tre gasbrændere her. Hvis man har drypbakken nede i, som vi har her, så er det ekstremt vigtigt, at man husker at løfte den her op. For ellers så har du de her tre gasbrændere, der står og brænder lige op i sådan en bakke fyldt med fedt. Det er det, vi vil vise om lidt, hvor galt det kan gå. Men normalt, så hvis man løfter den op, så sker der ingenting. Hvis man efterlader den nede, så får vi at se lige om lidt, hvad der sker. Så lukker man låget, og så herover der står flæskestegen heroppe. Se, alt det her fedt. Men fordi den står heroppe så langt fra gasbrænderen, så behøver vi slet ikke være nervøs for, når vi tænder gasbrænderen. Fuld knald på, og vi lukker her. Så skal vi se lige om lidt en ordentlig ildebrand. Nu er der gået ild i grillen, og nu vil jeg vise, hvor vildt det brænder sådan helt ud af kontrol. Det var fordi, vi havde tændt de tre gasbrænder, så havde vi sænket drypbakken ned ovenpå gasbrænderne. Og det der, det bliver bare vildere og vildere. Hvis nu jeg ikke havde været her og åbnet låget, så var det blevet så varmt, så grillen til sidst var gået i stykker. Det man gør, når man det her sker, man slukker for gassen, og så tager man det her væk, der brænder. Og så lader man låget stå åben, og så må man simpelthen bare lade den brænde ud. Hvis den står under en markise, så ryk det ud, for det er meget, meget varmt. Og hvis man lukker låget, så grillen går simpelthen i stykker. Og der er ikke rigtig noget at gøre ved det. Man kan ikke komme ned og slukke det der. Man må endelig ikke begynde at putte vand på, fordi det bliver bare noget farligt noget. Det sprøjter til alle sider. Så man er nødt til bare at lade den være og brænde ud. Grillen den bliver frygtelig beskidt, men hellere det, end at hele grillen går i stykker. Så altid, hvis man supplerer med gas, som har en drypbakke med fedt i, for at undgå det her, så løfter man drypbakken op i top. Nu er det brændt ud, og der vil jeg godt vise, fordi det der kan ske, hvis man har sådan en aluminiumsbakke, det er, at den faktisk bliver så varm, så der smelter hul i den. Og så har du en risiko for, at du har brændende fedt, der løber længere ned i grillen. Hvis I prøver at kigge hernede i, den er faktisk helt smeltet. Og så begynder jeg at blive rigtig kritisk. Så det var godt, det ikke gik mere galt. Så det er bare det samme igen. Sørg for, at der ikke går ildebrand i grillen. Nu var der også rigtig meget fedt i den bark her, men det der kunne være gået rigtig galt. Men I kan se, at grillen den er blevet møjt beskidt, men den har sådan set ikke, den har ikke taget skade. Men det havde ikke været så godt, hvis der var gået så meget hul i barken, så fedtet og dryppet ned. Det er også derfor, man skal gå og holde øje med sin grill. Fordi hvis nu man havde været indenfor, alt det her, det skete i løbet af nogle få minutter. Og hvis man så kommer ud 10 minutter efter, så er det hele håbløst. Så har I set det. Så husk, hvis I supplerer med gassen, uanset om I griller med gas alene eller supplerer kulene, op med drypbakken, op i topposition, så gasbrænderne ikke står og væser lige op i bakken. Så var det her ikke sket. Nu er vi over på den anden grill her, hvor vi også har tændt for alle tre gasbrænder. Og den har stået heroppe. Der har ikke på noget tidspunkt været risiko for, at der går ild i fedtet. Den har fået lige i overkanten, men det er ikke på grund af ildbrand. Det er fordi, den har fået lidt for længe. Så vi slukker gassen, og så er den klar. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har hævet kulbakkerne lidt op, for at varmen bedre kan komme forbi op i låget
og så gør den færdig på oversiden. Så er der vist bare tilbage at sige, pas på, når I griller, og velbekomme.